Resideret på film, det er kraftedeme bedre end M-Team. Kom og se, vi filmer resideret i bur. Du skal se, hvordan man gør resideret meget sure. Der kommer med i optagelserne. Nej, filmet. Det var stadig ude. Kom ud af filmet og stadigvæk slå. Gå væk. Det er jo ikke skid. Jeg er helikopter, jeg kan jo se. Prøv at stoppe den. Stop den, så jeg skal lige se filmen. Hvordan stopper man den? Ja. Han er ikke kommet.